Hej og velkommen til det her særafsnit, kan vi godt kalde det, af podcasten Ramt af Stjernerne. Og i dag, der siger jeg, som jeg plejer, hej Lukas. Hej mor. Men jeg siger også, hej Lars. Hej Granny. Hej. Og hvor er det dejligt, at du er med os i dag. Ja, det og jeg skal måske lige fortælle, at vi har inviteret Lars Muhl med i studiet i dag. Lars, som er forfatter, musiker, mystiker. Kært barn har mange navne. Og vi har inviteret dig ind i dag, fordi at, vi har jo haft en snak sammen før her på podcasten, men det er efterhånden ved at være længe siden. Det var faktisk næsten lige efter vores ulykke i sin tid. Lige det er vi havde ikke været i gang særlig længe, da vi inviterede Lars ind. Og nu var der en rigtig god grund til at få dig ind igen. Og det er, at du har udgivet den her bog. Ja. Det vil sige, at den kommer ud her den 24. april. Og der kan man købe den overalt, i alle boghandlere og på nettet og fysisk. Ja. Og grund til, det er så interessant, det er altid interessant at snakke med dig, men grund til det er så hvad skal man sige, vedkommende også her for vores podcast, det er fordi mange af de ting, du skriver her, det er noget af det, som vi også taler om, bare med det astrologiske sprog. Det er klart, jeg sidder direkte og skriver af for jeres Ja, det ville jo nok være lidt den anden vej, hvis det var. Vi har også lært ret meget af dig igennem årene. Og derfor så var det bare så interessant at få dig ind og snakke om den her bog. Okay. Den vender vi tilbage til. Alright. Men først og fremmest, så synes jeg, vi skal snakke lidt om den tid, vi lever i. Helt klart. Altså, simpelthen fordi vi beskæftiger os meget med det astrologiske, og der er det jo rigtig tydeligt, at vi har passeret en tærskel. Ja. Altså, Pluto er gået ind i vandbæren. Nærmest alle de store kollektivplaneter kommer til at skifte tegn i løbet af år 25 og år 26. Ja. Vandbærens tidsalder, som er et endnu større felt, en endnu større energi, jamen det er vi også gået ind i. Så jeg vil jo gerne spørge dig, Lars, hvad er det for en tid, vi lever i, og hvad i alverden er det, der foregår? Ja, det er en oprydningstid og en opvågningstid. Altså, vi kan jo ikke undgå at tale om Trump, fordi han er det helt store samtaleemne alle steder. Og han er, som jeg altid har set det, så Trump, han er en overgangsfigur, som er der udelukkende for at skabe kaos. Og det kaos, det er en opvækker. Det er fordi alle vores gamle institutioner og måder at tænke på, politisk, finansielt osv., på en eller anden måde har fundet en måde, hvor alting bare er komfortabelt for dem, som nu skal tjene pengene på det system. Og det er et system, som ikke har nogen fremtid, fordi det hører det gamle system til, altså det gamle måde at tænke på. Så derfor er det vigtigt, at tingene bliver smidt op i luften. Det kan være ubehageligt, og det er det også, fordi altså jeg vil sige, det som jeg synes, der er mest ubehageligt, det er den måde, der bliver kommunikeret på. Men jeg tænker jo også på seeren, som jeg jo selv var elev af, at når han havde et menneske i røret, som han fornemmede, simpelthen ikke hørte efter, hvad han sagde. Og så tænker jeg igen på Jesus, lad de, der har ører høre, og de, der har øjne se. Måske har vi sådan kollektiv fuldstændig siddet overhørigt, hvad det er, der skal ske, og vi har ikke set de muligheder, der var for at forandre tingene. Så derfor, altså da jeg selv blev syg og lå 3 år, det var fordi jeg ikke ville høre. Og så må man jo føle. Ja. Og det gælder jo altså også kollektivt. Ja. Altså, ikke? Og Kalle, han var jo meget, meget hård nogle gange ved folk, og hvor jeg tænkte, det var der ikke meget empati i, altså at sige til folk, men det var for at vække dem. Det var simpelthen for, at de for pokker, ikke? Og man kan jo godt kalde Kalle for han var en af dine lærermestre i hvert fald. Det var han i hvert fald. Ja. Også min Trump nogle gange, ikke? Ja. og det er faktisk også, i den her bog, der beskriver du faktisk også dit arbejde med ham. Også en masse andet. Ja. Hvordan hele din sådan opvågning, hvis man kan kalde den det, helt fra du var barn. Men det får mig bare til at tænke på netop noget af det, du skriver her i bogen, hvor du også er inde på den gang, hvor du lærte Kalle at kende, og du fik lov at gå med den her rygsæk med sten op på det her bjerg nede i Sydfrankrig, Montegur. Ja. Og skulle smide en sten ud hver gang, eller hvordan det var. Og det var ligesom symbolet på alt det, du bar rundt på, som du ikke havde brug for. Ja. Og på en eller anden måde, så ser jeg det som sådan
der er vi kollektivt lige nu. Ja, altså, vi skal alle sammen have smidt de ting ud af rygsækken, som vi ikke skal have med mere, og som simpelthen tynger os. Kan man sige det sådan? Det tror jeg godt, vi kan. Jeg tænker også, at en anden god ting, synes jeg, en positiv ting omkring det er, at vi her i Europa nu lige pludselig får lejlighed til for alvor at se på os selv. Se på, hvordan vi har sat os, og vi har været alt for afhængige af USA, som for mig at se har været på et forkert spor i mange, mange år. Prøv at tænke, det er den mest krigsførende nation de sidste 70 år. Det er faktisk USA. Og tit og ofte på nogle falske præmisser har man gået i krig. Altså, jeg tænker, at der var en fyr, der hed Jeffrey Hurst, tror jeg han hed. En amerikansk professor, som sagde, hvis alting kunne være, som det var i Europa, så ville der ingen problemer være i verden. Hvorfor? Fordi at vi her i Europa trods alt stadigvæk har rødder ned til vores gamle kultur, kunst, litteratur, spiritualitet, religiøsitet, på en helt anden måde, end tv-prædikanter kan præstere i USA, for eksempel, hvor det hele tiden kører på overfladen, og det har med penge at gøre. Ikke? Hvor vi trods alt stadigvæk har en humanisme i Europa, som baserer på nogle dybe, dybe rødder. Ja. Men jeg kan godt lide, at du kalder det en oprydningstid, fordi jeg tænker, når der er så meget kaos i verden, og vi har behov for en figur, der skaber så meget kaos, så må det vel afspejle et indvendigt kaos, der er på et kollektivt plan. Det vil sige, at det viser os, at der er nogle ting, vi er nødt til at rydde op i indvendigt, og det er det, vi taler meget om her på den her podcast, at det er det eneste, vi selv kan gøre. Vi kan ikke gå i ydre krig, eller ydre konflikt, eller ydre kamp. Vi kan tage de indvendige kampe. Ja. Og det er dem, der er de vigtige, fordi at de ligesom smitter af på energien. Ja. Det er også interessant at se de der metoder, han bruger. Ikke? Altså, så er der lige pludselig handelskrig med hele verden, og så i dag, så er der lige pludselig ikke helt. Det kører sådan op, og jeg tænker, er det for simpelthen, er det også for at vække os? Altså uden, jeg tror ikke, han er klar over det, at det er den rolle, han har fået. Han er jo på en eller anden måde storhedsvanvid og mindreværdskompleks i en stor pærevælling, ikke? Ja. Men altså, hvordan vil du? Jamen, der er så meget, vi skal spørge dig om, ikke? Så vi kan jo... jeg kunne godt tænke mig, for jeg ved, du også har været inde på, du har talt meget om sådan noget med AI, og sådan noget med teknologi. Og nu hvor Pluto er gået ind i vandbæren, jamen der er jo, altså vandbæren har med teknologi at gøre. Ja. Og det er teknologi på alle planer. Pluto handler om skyggesider og kontrol, det vil sige, at vi kommer til at se både nogle af de positive kvaliteter i det tegn, men også nogle af de rigtig grimme og rigtig negative kvaliteter. Så jeg kan jo godt frygte sådan noget som teknologisk kontrol, teknologisk overvågning, altså alt sådan noget. Der er jo noget med, når man skaber teknologi, ChatGPT, og slipper det løs i verden uden hjerte. Det ved jeg, du har talt om før, når der ikke er hjerte, men der kun er intelligens. Og det er ligesom, det afspejler også noget i os mennesker. Ja. Hvad er det så for en tid og en energi, vi går i møde, når vi nu bare kaster os hovedkuls ud i alt det her teknologiske, uden at nødvendigvis at have hjertet med? Jamen, det er jo meget det, min nye bog, altså Nalia Landmand, som min nye bog handler om. Det er, at titlen er Det sande og det evige. Og I kender godt det der udtryk, men der er nogen, der siger, jamen, der er mange sandheder. Ja, det er der på et lavere plan. Så kan vi jo alle sammen opfinde en eller anden sandhed og sige, det er min sandhed. Men den sandhed, der er tale om her, der er kun én sandhed. Og det er et spørgsmål om, hvad er et menneske? Og få et svar på det. Og en af grundene til, at vi befinder os i den situation, som vi gør nu i verden, det er, at vi har fuldstændig glemt, hvem vi i virkeligheden er. At vi er spirituelle mennesker. Vi er ånd, først og fremmest. Og vi har en kraft i os, som hvor kunstig intelligens ikke når det til sokkerholderne. Og igen ser vi bare, at hver gang der kommer en ny teknologi, så løber vi efter den. Som om det er det helt store, både for at fordrive tiden, men også for at, jamen det er da fantastisk smart, ikke? Men hvor har det bragt os? Vi skal huske på, at på trods af den enorme teknologiske udvikling, der har været, så løber vi altså stadigvæk rundt og skyder med krudt og kugler. Altså er fuldstændig lige så primitive, som vi har været for 1000 år siden. Det er jo tankevækkende. Det er det, og det er også tankevækkende, som du siger, at den kraft, vi som mennesker har, fordi vi er ånd, den kraft, vi har, den er så kraftfuld, at den vifter jo al teknologi væk, kan man sige. Men så er det jo også interessant, at vi stadigvæk vælger at give vores kraft i et stort omfang, i hvert fald væk, til den her
alle de maskiner uden for os selv. Når vi har det vanvittige, hvad skal vi kalde det, måleinstrument, tror jeg, du plejer at kalde det nogle gange. Altså det kaldes af, at mennesket er det mest præcise måleinstrument, der findes i verden. Og det er jo lignagtigt det. Jeg talte med Dalai Lama for nogle år siden, hvor jeg skulle præsentere ham på... han var i Danmark og skulle holde meditationer og taler og sådan noget. Og der fik jeg lejlighed til at tale med ham, og der siger han, jeg forstår simpelthen ikke, at så mange her i Europa bliver buddhister, når I har kristendommen. Fordi det er ikke tilfældigt, at man er født ind i en bestemt kultur. Og så sagde han, men husk på, når jeg taler om kristendom, sagde han, så er det den esoteriske kristendom, altså ikke den overfladiske kristendom, som man kunne sige er kulturkristen, men at der faktisk ligger et lag dybere under det. Og det er jo lige nok det, som jeg har beskæftiget mig med i mange år, og som bogen her er et sammensurium af, altså det, som jeg synes, der er vigtigt lige nu, at finde ud af, hvem er vi, og hvad er det, der sker, når vi ikke lytter til, hvem vi er. Fordi så kan vi, altså der står faktisk i Nye Testamente, at et rige, som er ude af synk med sit formål, kan ikke bestå. Og det er jo ikke et rige, det er jo ikke nødvendigvis et land eller et område. Vi er ved at se et rige, fordi der bliver sagt, at himmeriget er inde i os. Ikke? Så det er den kraft, der ligger inde i hele det aspekt, der hedder himmerige. Desværre er der ikke noget ord på dansk, fransk, tysk, engelsk eller noget som helst, der fortæller os om, hvad et himmerige er. De gør det på aramæisk, og det er jo det, jeg har beskæftiget med. Og det kan man læse om i bogen. Ja, og det er jo også igen, indtil vi forstår, at vi er selv det himmerige. Ja. Altså, vi kan jo tage en direkte kobling til, at vi giver vores kraft væk til noget uden for os selv. Ja. Altså, vi tror også, at himmerige er uden for os selv. Ja. Men vi er nødt til at forstå, at det er inde i. Ja, det er jo, hvad der bliver sagt i hvert fald. Ja. Sjovt nok bliver det aldrig prædiket. Og det er jo sådan nogle ting, som jeg også tænker, at kirken nu, vores folkekirke, som jo betyder folkelig, og som skulle rumme alt, at den bliver også nødt til at se på sin egen, sit eget grundlag. At sige, der er simpelthen, prøv at tænke, der bliver sagt, husk det så skrevet, siger Jesus, I er alle guder. Hvis I følger mit eksempel, kan I gøre endnu større gerninger end jeg. Husk, himmeriget er inde i jer. Det er altså ikke et sted, men en tilstand. Præcis. Og så videre, så videre, så videre. Altså, det er fyldt med sådan nogle vigtige udsagn, som aldrig bliver prædiket i kirken. Og det er på tide, at det bliver gjort nu. Ja. Men det skal være baseret ikke på mental tænkning, men på erfaring. Og en erfaring får man nu en gang kun, hvis du lærer at køre på cykel, så er det op på cykel. Man kan ikke læse sig til det. Nej. Så teologi er ganske udmærket, men det fortæller jo ikke noget om den erfaring, så kan man ikke fortælle rigtigt om det med hjertet, hvis man ikke har været der. Ja, det giver rigtig god mening. Du plejer at sige, at der findes ikke noget derude, som ikke allerede findes her. Det kan jeg rigtig godt lide. Ja. Og altså, det er en rigtig god måde at se det på, fordi derude er jo mange ting. Altså, så kan vi måske møde nogle mennesker, eller nogle væsener, som er trekantede. Ja. Men det er jo nøjagtigt den samme kraft, der vedligeholder dem, som der vedligeholder os. Ja. Alt kommer fra det, vi kalder Gud, som er bevidsthed. Og jeg tænker, altså alt det der med det teknologiske, som er blevet så ekstremt, det må også være en eller anden form for forsøg på egentlig at blive guddommelig. Altså der er jo tale om at blive udødelig, eller at tale med. Jeg læste på et tidspunkt en artikel om, jamen når folk døde, så kunne man få AI til at simpelthen tale fra graven, som om det var det menneske, ikke? Og der må være et eller andet ubevidst forsøg på at opnå den der guddommelige tilstand, som vi jo ikke kan søge derude, men som altså, så er indeni. Det er jo også tankevækkende, fordi det er jo et bevis på, at vi ikke er klar over, hvem vi er. Vi er evige. Vi har et liv, men det er for evigt. Så er der til synekomst og tilbagetrækning til synekomst. Men altså, jeg tænker også, det er jo det, der også er grundlæggende galt, at vi ikke fra starten af har fået at vide, hvem vi er. Ja. Og det eneste, vi er sikre på, når vi kommer ind i den her verden, det er, at vi skal herfra igen. Vi taler bare ikke om det. Vi taler om, Gud ved om min søn får succes, Gud ved om dit, Gud ved om dat, og alt muligt, men ikke om, hvem vi er, hvilken kræfter vi besidder, hvad vi laver her. Hvorfor er vi kommet ind i inkarnation? Fordi vi grundlæggende ikke tror på, at der er noget efter døden. Ja, men det er også noget af det, du taler om i bogen, blandt andet dødsprocessen og nogle af de der forskellige ting.
Men har alle mennesker et formål? Altså er der en grund til, at alle mennesker er her på jorden? Alle har en eller anden form for mission eller opgave, ikke også? Ja, så der er simpelthen noget, man skal også lære af de hårde ting, fordi... Absolut. Ja, for noget, jeg godt kunne tænke mig at spørge dig om også, jamen, det er, hvorfor der er nødt til at være så meget mørke på jorden, som vi jo alle sammen ved, der er. Hvorfor er der så meget mørke? Det er ikke nødvendigt, men det er noget, vi skaber. Ja. Altså, det er jo netop ved, at vi ikke forstår ting, og vi fylder vores kultur med alt mulig støj. Altså lige fra det underholdning, vi indtager, til det mad, vi spiser, så er det på en eller anden måde forgiftet af vold, støj. Prøv at tænke, hvor meget vold der er. Altså, som skorpion, der kan jeg sagtens sidde og se en voldsfilm. Det er ingen problem. Og gå dybt ind for at se, hvorfor det, og hvad skal det til for, ikke? Men når jeg ser på, hvad det gør ved altså prøv at tænke dig, lige nu, der sidder der børn ude i Fjernøsten, nede i Afrika, i hytter, med farvefjernsyn, og ser alt det der, spiller krigsspil, og alt muligt. Altså, den der vold, den er bare alle steder. Vold mellem børn er også blevet meget udbredt, hvor man bare tror, man kan stikke en med en kniv, og så er det okay, ikke? Altså, det er jo rigtig meget, det foregår i Europa, hvor unge mennesker er. Og det burde man jo virkelig se som et symptom på, hey, er der et eller andet her, vi lige skal have set på? Ja, igen, fordi det afspejler noget indvendigt. Det må det jo gøre, ikke? Altså også når der er jo krig også, altså forskellige steder. Det er et opråb om hjælp. Ja, det må det jo være. Fra den dybeste sjæl. Ja, det er det. Ja. Vi kan jo se, sådan astronomisk i hvert fald, at der kommer lys til jorden, der er flere solstorme, der er nogle af de der forskellige ting, som i hvert fald kan måles og vejes. Men jeg ved, du nogle gange har talt om, at der også strømmer et indvendigt eller metafysisk lys til jorden. Kan du fortælle lidt om det? Ja, altså det gyldne lys, som jeg beskrev i den forrige bog. Ja. Jamen, det er jo den, der er med til, og det, der foregår nu, det er jo også simpelthen at sende de her følere ud, og hvis der er en, der ikke bliver reageret på det, jamen, så finder den nye måde at komme til udtryk på. Lyset kan ikke stoppes. Og hvis den skal bruge Trump, så gør den også det til sit arbejde. Det gælder for altså hele spektret rundt. Ja. Fordi mørke kan vel også være en god læring til lyset, tænker jeg. Nu har jeg mit liv på mange områder selv været en dans mellem lys og mørke, men jeg tror aldrig, jeg havde søgt lyset så meget, hvis ikke jeg havde også kendt til mørket på en eller anden måde. Så kollektivt ser jeg det i hvert fald også som altså en måde, vi kan vågne op på. Altså, der kommer jo et tidspunkt midt i livet, hvor vi får muligheden for at vågne op. Ja. Og det er jo der, som Jesus også taler om i Nye Testamente, det er faktisk muligt at blive genfødt i det her liv. Og ikke mere end én gang, men mange gange, hvis det skal til. Ikke? Altså, hvor man får nogle nye erkendelser, og man ser bagud og ser på sin vej, som nu skal jeg noget andet. Og så gør man det. Og det tror jeg, vi alle sammen kender. Det vil jeg være, fordi begge to kender til. Og det er jo det, som jeg tror i Kursus i Mirakler, de kalder det the holy instant, faktisk. Vi har altid muligheden for at skabe noget nyt, for at være noget andet, for at gøre noget andet, når vi har fået indsigten. Ja. Og så begynder man også at få forbindelse med sit formål. Lige så stille. Okay, ja. Men jeg tænker, at i den tid, der kommer, og når vi på en eller anden måde er over det her tumult, som er lige nu, at så bliver vi også nødt til at se på skolesystem. Hvad er det, der er vigtigt at få banket ind i knolden? Altså, når jeg tænker på min egen skolegang, ikke? Jeg stoppede som 11-årig, og havde heldigvis en god grund, så der var ikke nogen, der kom efter mig. Men jeg tænker bare på mange af de børn, som må gå igennem noget, som man får at vide, det er det her, det handler om. Prøv at tænke, hvis man fik at vide. Det vi starter med her, det er, hvem er du? Lige præcis. Hvad er du? Hvorfor er du kommet her? Både astrologisk, hele balladen. Prøv at tænke, hvis hver eneste barn fik lov at arbejde med det til at starte på, så man fik det er sådan, et menneske kan være sat sammen. Ja, det er jo vores ønske. Også med den bog, vi skrev, vores første bog, De 7 universelle love, som du også har været så sød at give en lille kommentar til. Det er faktisk vores ønske, at det kommer på skoleskemaet. Men der er alle de her ting. Ja. Skole, noget af det vigtigste, skole, sundhed, finanser, politik, det hele bliver nødt til at blive set efter i sømmene, og man bliver nødt til at ændre det i forhold til det til benefit for menneskeheden, og ikke for nogle få mennesker, der sidder og skal tjene masser af penge. Ja. Jeg tænker også på, altså,
det er jo nærmest flovt egentlig at tænke på, at der er mennesker, der sidder og har så mange penge, at man kunne redde dem, der sidder og har det dårligt ude i verden. Altså. Ja. Der er nok af alt til alle, hvis vi fandt en fornuftig måde at gøre ting. Der er jo ikke noget galt med, og der er nogen, der skal være rige, hovedrige, men de har også fået et ansvar. Ja. Hvordan vil de bruge de midler? De er nødt til at komme til benefit for menneskeheden. Fordi der er ingen, der kan eje noget på den måde, vel? Nej, og jeg får faktisk den samme følelse, det her med, gud, jamen, det er jo simpelthen så uretfærdigt. Jamen, og jeg tror, at det er jo flovt. Ja, det er flovt. Det er pinligt, faktisk, ikke? Altså. Og på en eller anden måde, så er det jo også, vi har det jo også rigtig godt her. Ja. Og vi har også et ansvar. Helt klart. Og vi er nødt til at starte med os. Helt altså, men jeg tror også, at det er vel også derfor, at alt det her sker. Ja. Fordi vi er nødt til at vågne op til, at det er faktisk pinligt, det der foregår. Ja, hvad har vi gang i? Ja, altså det er jo... Ja, der er ikke mere at sige til det. Og så der kommer jeg lige til at tænke på en ting, altså fordi du taler i den her, eller I gør i den her bog også, om det her med Yeshua, som jo er det rigtige navn for den figur, vi kalder Jesus. Ja. Altså, han hed Yeshua. Og det her med, at han havde den her, eller han levede i sådan en, jeg tror, du kalder det en højfrekvent tilstand. Og hvordan kunne han det? Jamen, for det første var det... For det kunne vi godt tænke os at lære. Men det er jo sådan set at begynde at tage sit liv alvorligt, på den måde, at man finder ud af, hvad vil jeg bruge det til. Og det betyder så ved jeg jo, så jeg har også, jamen hvad så, må vi så ikke se film, og må vi ikke drikke en øl? Og, nej, overhovedet ikke. Det vil vi overhovedet ikke. Altså, prøv nu at høre. Vi har en dømmekraft. At vi så ikke har været i stand til at bedømme noget som helst i forhold til, så betyder det jo ikke, at vi ikke kan gøre det nu. Altså, den eneste måde at forandre sin livsbane, det er ved at skifte holdning nu, og så begynde. Altså, det der er sket, det kan vi jo ikke forandre. Vi kan kun forandre det ved at skifte nu. Ja, og så siger du dømmekraft, og så tænker jeg også på, fordi meget af det, livet for mig i hvert fald, sådan som jeg ser det handler om, det er også at finde den her balance. Ja, men det er lige nok det, hvad det handler om, balance. Ja. Og der er jo noget inden for det spirituelle, der hedder den gyldne middelvej. Og det er jo sådan set der, vi skal være. Altså, at vi har jo fået en fysik også, og jamen, det er så smukt, ikke? Fordi vi har jo sådan set så mange ting, vi kan føle. Det er jo noget af det, der definerer os som mennesker, at vi kan have medfølelse for nogen. Ikke? Men vi kan også elske nogen. Både en partner og et helt folkefærd i hele verden. Ikke? Altså, der er selvfølgelig forskel på de kærligheder, men de er ligegyldige, synes jeg. Ja. De er lige værdifulde. Ja. Vi er jo også i vi er i en tid nu, hvor mange sandheder kommer frem. Så der kommer jo alt muligt op til overfladen, som man jo ikke har talt om måske i tusindvis af år. Og derfor synes jeg, det er rigtig interessant, det der med Yeshua. Ja. Altså, hvis du kunne måske tale lidt om nogle af de største misforståelser i forhold til ham og den historie, der har været omkring ham. Jamen, altså, en af de største, det er jo det her med, at man har gjort ham til den levende Gud. Ja. Jehede, som er oversat til at være Guds enbårne søn, det betyder virkelig bare den førstfødte. Altså han er en af de første sjæle, der kom ind. Den første sjæle, der kom ind på jorden. Der var andre sjæle, som kom ind i andre systemer. Men de kom fra den samme, kan man sige, klasse af sjæle, der blev sendt ud, da det her univers blev skabt. Og man kan læse om det i Enoks bøger, hvor han jo bliver fragtet til det øjeblik, hvor de sjæle er på det før alting blev skabt, hvor de bliver gjort klar til at blive sendt ud. Og der møder han jo menneskesønnen. Og menneskesønnen er jo den, der skal tage sig af menneskene. Så er der nogen, der hedder noget andet på nogle andre planeter. Nogle andre. Det er så dem, han kommer fra. Men med det samme formål, en avatar, der kommer ind, og som også er beskrevet både i buddhismen og i vedderne. Altså sjæle, som er her for at vise os, hvordan det kan være her på jorden. Hvordan kan man leve livet? Hvad er det for nogle regler, man skal tage hensyn til? Som er der, uanset om vi vil det eller ej. Og de har ikke noget med nedskrevne love eller noget at gøre. Det er det, jeg kalder lysets lov. Det er en, som ligger latent i os alle sammen. Vi ved jo udmærket godt, hvad der er forkert og hvad der er rigtigt.
Det ved de fleste. Ellers er man syg, hvis man ikke ved det. Men hvert menneske ved, at man slår ikke nogen ihjel, for eksempel. Man gør ikke nogen ondt. Så har vi følelser, vi har, som vi er meget styret af. Og man kan jo egentlig begynde at stille spørgsmål, kan vi stole på de følelser, vi har? Fordi det ene øjeblik er vi glade, næste øjeblik er vi dybt nede i kælderen. Ja. Så det er virkelig, der kommer balancen ind. At hele tiden at komme tilbage til centrum af, hvem jeg er. Normalt så ser den sådan her ud, eller sådan her, ikke? Men vi skal ind her, hvor den er sådan, så der er overensstemmelse mellem det, vi føler, tænker, siger og gør. Det er en svær øvelse, men det er virkelig den frekvens, vi taler om. Fordi så kommer man ind i flow, og så begynder ting at ske, uden at du... Altså, Jesus siger også, når I bliver som børn igen, så skal I gå ind i riget. Hvad for et rige? Himmeriget. Okay, børn igen. Nej, hvad så? Ja. Jamen, det er jo den åbenhed, som vi alle sammen måske har glemt, men som vi havde som børn. Og jeg husker den tydeligt, fordi at det blev hele mit omdrejningspunkt. Og det står der faktisk også rigtig meget om. Ja. Hele din historie fra, hvordan du virkelig bliver, hvad skal man sige, vækket. Ja, det er på et meget tidligt tidspunkt. Fordi det, der er vidunderligt, når man er barn, og ting begynder at ske, og man går med på en eller anden måde, det er, at man har jo ikke nogen tanker om, at man skal gøre sig til af det. Eller, nu er jeg clairvoyant, eller nu er jeg dit, eller der er ingen, det barn ved ikke noget om det. Heldigvis. Og det er det, Jesus taler om. Det burde være lige så naturligt, som alt muligt andet, de foretager. Men det, der er vildt, det er jo, at vi foretager så mange ting, som set udefra jo i virkeligheden er fuldstændig vanvittige. Ikke? Men at begynde at tale om nogle kræfter, som man ikke kan måle og veje, jamen, så er man da helt ude og køre. Ikke? Altså, det er jo egentlig tankevækkende. Altså, jeg kan godt lide at se fodbold, men hvis man koger det ned, så er der jo altså 24 mænd, der løber rundt efter en læderkugle og sparker den frem og tilbage, og folk går fuldstændig amok. Altså, lige før de slår hinanden ned. Ud med dommeren, han har lort i lommeren, du ved. Så hvad er det for noget? Ja. Altså, hvis det ikke er en eller anden form for sindssyge, så ved jeg da ikke. Altså, vi så godt kan lide at være den sindssyge hver søndag, det er sådan en anden ting. Men vi bliver nødt til at sige, okay, hvorfor kan vi så have så meget modstand på det her år, som egentlig vil fortælle os noget om, hvorfor vi er så sindssyge om søndagen? Og hvordan vi måske kunne bruge de kræfter. Ikke fordi der er noget galt med fodbold. Overhovedet ikke, fordi det er en sendbeskæftigelse. Når man sidder og ser fodbold, så er man i nuet. Vi ved ikke, hvad der skal ske om et øjeblik. Den bold, den knokler rundt, ikke? Ja. Så det er også på den måde, kan jeg godt, forstår jeg udmærket godt, hvorfor at det er så berusende. Men det er også sådan en udladning af undertrykte følelser, ikke? Som jo også kan være utrolig voldelige, som vi kan se af og til på fodbolden. Ja, det giver god mening. Altså... Men den der frekvens der, som vi taler om, det er simpelthen, når man begynder ikke at dømme for det første. Heller ikke sig selv, men heller ikke andre. Lige meget, hvor vildt det er, det der foregår. Fordi jeg ikke kan forstå det, så betyder det jo ikke, at der ikke er en mening med det. Nej. Det kan være på et kosmisk plan, hvor ting foregår. Og der er vi jo inde på noget af det, som I beskæftiger med astrologien, som jo er et kosmisk billede på, hvad pokker der foregår, med nogle rigtig fine forklaringer. Ja. Og de her avatarer her, som du nævnte før, de er så simpelthen inkarneret for at vise os, hvordan man finder frem til den kraft, og hvordan man kan leve på den måde. Jeg kan huske, at jeg læste en bog på et tidspunkt, jeg tror, det var en, du anbefalede faktisk i sin tid, med, jeg kan huske, hvem der skrev den, men det var i hvert fald i forhold til nogle sådan kanaliseringer, som Edgar Cayce havde lavet i forhold til inkarnationer, som Jesus eller Yeshua havde været både før og efter den der inkarnation, og det har jo, altså alle de her figurer, eller avatarer, jamen de har jo altså gjort en kæmpe indflydelse på verdenshistorien og på menneskeheden, så det er simpelthen nogle inkarnationer, som skal vise os, hvordan det kan, eller i hvert fald måske skal gøres. Så når vi taler om inkarnationer, det er også interessant lige at få det op, fordi det er også noget, jeg beskæftiger mig med i bogen. Altså, Kalle, han sagde på et tidspunkt, han havde en fornemmelse af, at han havde et forhold til Marcus Aurelius. Så spurgte jeg ham, jeg mener du så, at du har været? Nej, sagde han. Ikke nødvendigvis. Jeg kan ikke sige det om det er sådan. Men der er en tankeform,
som man kunne kalde Marcus Aurelius. Så det der med, at når mange de føler, at for eksempel de har været Maria Magdalene, eller så kalder han sig, hvor mange kan der egentlig være af dem alle sammen. Og så gik vi ind i det, og han sagde så, men der er ligesom hvis man forestiller sig en sky, altså op i skyen, ikke? Altså der er et felt, vil jeg hellere sige, en frekvens, som hedder Marcus Aurelius for eksempel, og hedder forskellige arketypiske personer, som betyder noget i vores historie, som man kan være forbundet med, fordi der er nogle ligheder, og man har gået den vej, for eksempel. Og det kan godt være, at man har været en bestemt person, men det kan også være, at man har været i nærheden af den person i den inkarnation. Og det gør sig også gældende for Yeshua. Så når der står i den bog, du hentyder til, det hedder Lives of the Master, som jeg kan anbefale, så når der står, at han også har været Hermes, så Hermes, ved vi i dag, ikke har været en person som sådan, men er også et klyster af forskellige individer, men som har haft den samme frekvens, og som har arbejdet frem mod et billede, som de kunne præsentere. Og det synes jeg er interessant. Og det kender, hvis vi begynder at tænke på det, så kender vi også, vi er nogle mennesker, som vi føler os tilknyttet til, på den ene eller anden måde. Ja. Vi har vores forskelligheder, men vi kan bare mærke, ja, det her, der kan jeg være. Ikke? Og der er en resonans, som vi har haft, for eksempel. Så jeg skulle lige til at sige, sådan havde vi det da i hvert fald virkelig, da vi begyndte at læse dine bøger. Ja, der var altså, som om, der var et eller andet, noget der resonerede. Ja. Og det er sådan, det er. Altså, at man så... jeg begynder at udveksle, ikke engang nødvendigvis på alle planer, altså tankemæssigt plan. Ja. Og det er jo interessant, og det er jo nogle af de ting, som jeg synes, jeg er slet ikke i tvivl om, at hvis menneskeheden skal have en fremtid frem for kunstig intelligens, så skal vi begynde at arbejde med de ting snarest. Fordi ellers bliver vi kørt indenom af det der. Og så sidder vi lige nok i det der billede, som du taler om, du var nervøs for med kontrol og sådan noget. Altså, vores bevidsthed, den er i virkeligheden totalt fri. Den kan ikke fanges, men den kan lukkes ned ved at forgiftes, eller af både mentalt og på alle planer, så den er bedøvet. Men det er derfor, vi skal sørge for at holde den stringent og vågen, fordi ellers så går det galt for os, og heldigvis så ser situationen i verden ud nu til, at her er noget at holde os vågen ved. Ja. Lige nu i hvert fald. Så ved at... Ja, jeg kan godt lide, at du sagde frekvens før, fordi så kan man jo tappe ind på en eller anden måde i nogle af de energier, og man kan, noget andet du også har talt meget om, og som også har hjulpet mig rigtig meget, man kan praktisere og skal praktisere. Ja. Det vil sige, man er nødt til selv at være det lys i verden, vel, som man ønsker at se. Helt klart. Ja, og det gør man ved, blandt andet igennem åndelig, spirituel praksis, altså simpelthen ved at øve sig og meditere og gøre nogle af de forskellige, altså lysarbejde simpelthen også i sig selv. Ja, altså samle op der, hvor der er nogen, der har tabt noget. Prøv lige at se, inden jeg selv lige skal til møllen, du ved, er der andre, der også skal være. Altså at vi begynder at få en fornemmelse, og det er jo et fantastisk spirituelt arbejde, rent praktisk, i hverdagen, at begynde at se andre mennesker, i stedet for hele tiden sig selv. Du ved. Ja. Og altså prøv lige at slappe af, ikke? Og så tage det roligt, og begynde at praktisere hende i supermarkedet, for eksempel. Men det er en så god måde at se det på, synes jeg, fordi det er meget konkret, og det er noget, alle kan gøre, uden at man behøver at kunne svæve hen over stolen og sådan noget, ikke? Det bliver nødt til at være konkret. Ja. Men jeg tænker også, det er også vigtigt at sige, synes jeg, i forhold til den erfaring, jeg har i alle de år, der, at vi er allerede oplyste. Og det der med, at der er nogen, der er mere eller mindre, fordi de har opnået en eller anden form for professorat der, eller er clairvoyant her, eller hvad pokker de når. Fint, det er vi alle sammen. Alle har vi adgang til forskellige ting, og vi modtager dem uden at vide det. Så det der med, at jeg er clairvoyant, jamen det er vi alle sammen. Ja. Fordi vi er hele tiden i gang med at udveksle. Forskellen er, når vi bliver bevidst om det, og begynder bevidst at kunne arbejde med det i forhold til os selv. Derfra så skal gå ud og hjælpe andre med den klarsynlighed. Der er et godt stort skridt, og det skal man nok holde sig fra, hvis man ikke selv er afklaret med, hvem man er. Så alt det der med mere eller mindre. Jeg vil også sige, jo, der er en ting, det er også gengivet i bogen, at et råd om, hvordan man kan nå frem til den alignment der, eller den der... Balancen. Ja, balancen. Det er, der står simpelthen i de gamle hermeskrifter, der står, når man kan gøre
alting til ét, når man kan gøre alle modsætninger til ét, opløse modsætninger ved at gøre dem til ét, når man kan forestille sig det højeste og det dybeste, det koldeste, det varmeste, altså alle former for tænkning, du kan forestille dig, når man kan forestille sig at være i alle mulige situationer, altså og gøre det til ét, og lad det være meditationen, så når du ind til det punkt, hvor du har klarhed, og kan se bag ved ting, og du ser det, og du ved lige omgående, når du ser ting, hvad det er, og hvad det ikke er. Og det var det, Yeshua gjorde? Ja, at leve på den måde, ja. Men det er noget, vi alle kan, og det er vigtigt at forstå. Og det er også derfor, at det er det, min bog vil, det er sådan set at også give en masse øvelser, en masse råd til, hvordan man kan komme videre, man kan arbejde med ting, hvis man ikke har et eller andet sted at stå på. Ja, fordi det er jo det handler om, at finde ud af, hvordan bruger man det så. Helt klart. Og der er også noget andet, som du skriver om i bogen, som jeg synes er interessant, og jeg godt kunne tænke mig, hvis du vil knytte lidt ord til. Ja. Det her med, fordi hvis vi er helt hernede i det personlige liv, jo ikke, som vi jo alle sammen roder rundt i på en eller anden måde, så er der rigtig mange af os, vi har, mange af de problemer, vi har, det er vores parforhold. Ja. Relationer, men parforhold, det er altså virkelig noget, som... Og der synes jeg, du beskriver det virkelig fint i bogen, det her med, hvad det er, der mangler i rigtig mange parforhold. Ja. Altså, der ligesom er 3 ting, der skal være... Kunne du ikke prøve at tale lidt om det? Jo, altså, det er jo tit og ofte, så når vi bliver forelsket, det er jo tit og ofte, altså, og specielt måske jo yngre vi er, det skal jeg ikke kunne sige, det er der også forskel på. Men så bliver vi måske optaget af en skidegod røv, eller et par dejlige bryster, eller hvad pokker det nu er, ikke? Altså et sødt smil, eller nogle brune øjne, eller blå øjne, for den sags skyld også. Og så er det, vi kører på. Ja. Og det er jo klart, og det er der jo sådan set ikke noget galt i, altså og fuldstændig hengive sig til noget, der man synes er smukt. Det er der absolut ikke noget galt med. Men når man tænker ind på en relation, der skal være dybergående og længerevarende måske, eller have noget virkelig givetigt, så bliver det jo tit bare et løb efter at få brændt noget begær af. Ikke? Og så derfor, hvis det bliver det, hvor man det grundlag på, hvor man nu skal giftes og alt muligt, og på 14 dage, ikke? Jamen, så går der også 14 dage, så skal man skilles igen. Fordi det er der ingen, der kan leve op til. Så kommer der det her med, at man har nogle flere ting involveret, men til sidst, så er det jo sådan set, at man også har det, man er klar over, hvem man er som ånd. Og der glemmer jeg aldrig noget, som Sylvia, hun sagde. Det, som kvinder og mænd, de skal lære, det er, at selvom der er noget, de ikke forstår ved partneren, så skal det skal ikke være altafgørende. Jeg forstår dig ikke, og jeg kan ikke forstå dig. Muligvis skal vi slet ikke forstå det lige nu, fordi det er måske ikke i stand til. Så sagde hun, men man skal altid respektere den anden. Yeah. Ikke? Og hvis man går ind i det seksuelle rum, og lad os så sige, at der er en kvinde, der spørger sin mand, jamen, hvordan har du nogle seksuelle drømme eller noget? Og han så åbner op for dem, og inviterer hende ind i det rum, så bliver hun måske chokeret, og så sikke et svin. Ikke? Yeah. Altså, og så er den jo faktisk, så er der jo ikke nogen, hvad skal man sige, så er der jo ikke nogen plads til at være ærlige, og være dem, man i virkeligheden er. Så jeg tror rigtig mange, både mænd og kvinder, på en måde kastrerer sig selv, eller bliver kastreret af den anden, hvis der er noget, nu tænker jeg ikke bare seksuelt, men hvis der er noget ved det andet menneske, man ikke kan godtage, så er det jo en kastration på en eller anden måde, og man lukker noget ned ved den anden. Og der burde man nok hellere se på, hvorfor er det, at jeg har det så svært ved, at hun gør sådan og sådan. Og det betyder jo ikke, at jeg nødvendigvis kan blive ved med at leve med det. Men jeg er nødt til at forholde mig til det. Og jeg er også nødt til, hvis der er et menneske, jeg virkelig holder af og elsker, at give det plads, så jeg kan se, om jeg kan rumme det på en eller anden måde. Ja, rumme. Det er virkelig et nøgleord her, tror jeg. Ja, rummelighed og accept lyder jo til at være. Det er jo også Venus-kvaliteter. Ja, men der sker noget ganske andet, når 2 mennesker, der er på den samme frekvens, hvor man ikke mere dømmer noget som helst,
og hvor man respekterer den anden til at have sit liv, og hvor man simpelthen gør ting sammen, som man kan gøre sammen, og hvor så kan man flytte bjerge, virkelig flytte bjerge. Ja. Og det er jo det, der er smukt. Der er også en anden der, som noget, som bliver kaldt brudekammer, velsignelsen. Som for eksempel, når to mennesker skal ind i brudekammeret, så kunne man hænge den op, og måske meditere over den sammen inden vi gik ind, fordi så højner man frekvensen fra at være bare et fysisk samvær, men som også er et åndeligt samvær, som er en hensigtserklæring på, hvorfor man gør det. Og hvad det er, der kommer ud af hver eneste kys og hver eneste omfavnelse osv. Det er hensigten med det, vi gør her. Så det simpelthen bliver løftet op på en anden frekvens også. Fordi du har talt meget om, og det kunne jeg rigtig godt lide, altså måden du har talt om Yeshua og Maria Magdalene på, altså som sammenhængende. Ja. Det vil sige, at Yeshua kunne ikke have lavet den healing og udført de gerninger, han gjorde, uden Maria Magdalene ved sin side, altså også det feminine ved sin side. Og det er vel også noget med at integrere det inde i sig selv på en eller anden måde. Det er vel billedet på det også, ikke? Problemet med Maria Magdalene dengang, det var, at hun skulle ud af historien, fordi man kunne ikke have den kødeliggjorte Gud, kunne ikke have et forhold til en kvinde. Altså man gjorde Jesus til Gud. Han var både sin far og sin søn i en og samme person, altså hvilket var fuldstændig håbløst. Og så derfor var det, hun skulle ud af ligningen, og det er jo tankevækkende, at hvor stille der bliver omkring hende efter, at hun har været inde og proklamere, at hun har set Jesus stå op for de døde, ikke? Sin elskede, som hun ovenikøbet siger i Philips evangeliet. Jeg har set min elskede i en vision stå op for de døde. Han er her stadig. Hvad er den officielle forklaring på det? Altså... Ja, det er jo, at det kan man ikke have, fordi man teologisk ville gøre Jesus til den kødeliggjorte Gud. Ja. Han var Guds søn, ligesom vi er Guds børn. Husk, I er alle guder, siger han selv. Hvis vi alle er guder, hvordan kunne han så være den eneste? For eksempel, ikke? Ja. Men det, ud fra det aramæiske, der betyder det udsagn, som han citerer fra Salmernes bog, hvor han siger, husk det så skrevet, I er alle guder. Det betyder, I har den bevidsthed. I har Guds bevidsthed. Ligesom jeg har. Følg mit eksempel, I vil kunne gøre større gerninger end jeg. Altså, det skal vi jo huske. Det er jo ikke at gøre bare ligesom Jesus, ikke bare, men at gøre ligesom Jesus. Men endnu mere. Der er ingen grænser for, hvad vi kan gøre. Så når man skriver en kvinde ud af historien på den måde, så har man vel også på en eller anden måde skrevet det feminine ud af vores bevidsthed. Ja, det vil sige, det har ikke været i vores bevidsthed i måske 2000 år på... Jeg tror, det har været meget svært at udskrive det feminine af mænds bevidsthed. Det skal jeg da lige hilse. Men på trods af det er det også mænd, der har holdt det... Men det er vel derfor? Nærmest i ave, så man kunne gøre med det, hvad man ville. Ja. Men de dage er jo over. I hvert fald her på vores breddegrader. Så nu er det jo, altså det der, jeg synes, der er dejligt nu, i forhold til 70'erne, hvor man jo fandme ikke skulle holde døren til nogle piberygende kvinde, så fik man knæ i skridtet, ikke? Det har jeg selv oplevet. Mandsjuvenist fik jeg at vide. Nå, okay, tak, det gjorde man så ikke mere. Men at i dag, der kan kvinden have lov at både være feminin og have sine meningers mod og kunne gøre dit og dat. Altså, der er ikke, man er fuldstændig fri på det område. Og det er jo det, vi har arbejdet frem til. Og nu er det næste skridt. De to sammen på et ligeværdigt plan. Ja. Ikke? Jo. Jeg har også hørt dig sige mange gange, at kvinderne skal frem, og det feminine skal frem. Jo. Og det er vel noget indvendigt. Det var Kalle, der sagde det på den måde. Okay, ja. Nu er det feminine, der skal frem. Så det ville han jo meget gerne. Og det skulle gerne være nede ved ham privat, du ved. Altså, de kan bare komme, du ved. Men altså, det er klart, det er det. Men jeg ser mere nu, at nu er det mænd og kvinder, der skal frem sammen. Altså nu skal vi se, hvad det er, vi virkelig kan gøre sammen. Og derfor bliver vi nødt til at respektere hinanden, selvom vi ikke nødvendigvis forstår alt muligt ved hinanden. Fordi det er ved Gud et mysterium. Nogle gange kvinder er et mysterium for mænd, og omvendt. Ikke? Og det er egentlig også en spirituel praksis. Det er det i høj grad. Sin relation og relationer, de tætteste. Helt klart. Ja, og jeg oplever også, at jo mere jeg i hvert fald arbejder med begge sider af mig selv, både det feminine og det maskuline, jo lettere bliver det også for mig at være i det her, i den her tætte relationer i det hele taget. Jeg glemmer jo heller ikke Otto Leisner der i den der udsendelse fra 1972 i Lørdagshjørnet,
det er lige efter et folketingsvalg, hvor han så bliver spurgt om et eller andet med det, jeg ved ikke om, hvad han stemte på, eller noget. Så siger han, jeg forstår ikke, at man kan vælge nogen som helst, hvis dem, man vælger, ikke ved, hvad et menneske er. Nu er det på tide at svinge åndens sværd, og det synes jeg bare er så stærkt. Og så verden der, hvad fanden var det nede, Bundgaard. Han er ved at gå helt ned. Erling? Var det Erling? Ja, det var Erling. Det kan jeg huske. Erling, han går helt ned, og det skal man høre fra hele Danmarks hyggeonkel. Ja, det skal man. Og det synes jeg er stærkt. Ja. Og så en dag i mit fødselsår, 72. Ja. Mm-hmm. Det var et stærkt år. Det var der, hvor Otto, han gik til bekendelse. Jeg kunne godt tænke mig, at vi sådan prøvede at give dem, der sidder og lytter noget konkret, og det synes jeg allerede, vi har gjort. Men for eksempel så, da jeg læste din bog, der faldt jeg over noget, som du skriver, det her med, at give aldrig op. I stedet for at give op, så giv det op. Ja. Kunne du ikke prøve at forklare, hvad du mener med det? Fordi det synes jeg faktisk er rigtig smukt. Jamen altså det her med, at man tit og ofte, hvor tit står vi ikke i en situation, hvor vi simpelthen ikke ved, hvad vi skal gøre. Og så bliver vi rødvilde, og til sidst så giver vi op, og så bliver vi måske helt håbløse og modløse. Og der, lignagtigt der, det er jo lignagtigt der, at i stedet for at gøre sådan her, så gør vi sådan. Jeg giver det op. Op til det højere i mig. Altså, når vi nu også sidder og græder over det ene og det andet, og det er ikke for at være, fordi jeg underkender bestemt ikke, at man kan være så sorgfuld, at man skal også bare græde, når man skal græde. Men at hvis man hele tiden ryger ned i offerrollen, for eksempel, eller ned i offeret, eller ned i den underkendte, eller ned i den forsmåede, så bliver vi nødt til at simpelthen at samle os. Fordi der skal vi ikke være. Og det er at nedgøre os selv. Det er der ingen grund til, fordi alle mennesker har stor værdi. Meget større værdi end any form for technology, vi kan finde på. Ja. Så derfor er det vigtigt, at vi simpelthen også lige, og det er jo det, som jeg synes, der er det vigtigste lige nu der, lad være med at frygte noget som helst. Vi er evige væsener. Lad være med at frygte noget som helst, uanset hvad aviserne hele tiden, altså, det er jo lige meget, hvad Trump siger, det er lige meget, hvad den og den siger, så er det der. Og hvorfor? Altså, nu må vi sgu snart også, at det er også ligesom, hvis man bliver ved med at sige, nu kommer ulven, og den ikke kommer, så på et tidspunkt bliver vi også nødt til at tænke, tag den roligt. Altså, hvad er det, der skal ske, vi er så bange for? Ja. Ja. Og nu siger du, vi er evige væsener. Ja. Du er lidt inde på det i bogen, det der med, altså, hvad der sker, når vi skal herfra. Fordi at det er vel også bare en overgangsfase. Kan du fortælle en lille smule om det? Der er mange mennesker, der er bange for det, og du var selv inde på det tidligere. Det er ikke noget, man taler om, og slet ikke i vores del af verden. Prøv at tænke, vi kommer jo ind i verden, ikke? Altså, hvilken rejse det er. Altså, jeg vil jo påstå, at komme ind i verden er faktisk en mere besværlig måde. En mere besværlig overgang. Og alt det, der går forud, inden at en sjæl kan komme ind, er en lang, lang proces. Det andet, når vi skal op fra, er faktisk fuldstændig smertefrit. Det kan godt være i det øjeblik, hvor man ligger og er syg og bliver, at man gennemgår, det er selvfølgelig det er jo det, tror jeg, mest folk er bange for. Det er smerten. Den fysiske smerte. Ja, og så det store mørke. Men det kan jeg i hvert fald berolige alle med. Der er ikke noget stort mørke, som vi ikke kan overvinde. Vi kommer igennem det, og der er folk over, eller individer over på den anden side, der tager imod os og passer på os. Så det ved jeg. Så hjælper os videre. Ja. Det er han, hvor vi så skal være. Og det er hvis vi vidste noget om det, helt for, som vi startede med den her samtale, hvis vi vidste mere om det, for at vi kom ind i verden, så snart vi kom i første klasse, man begynder at få at vide, prøv at høre her. Det var helt naturligt. Ja. Så der er jo andre kulturer, hvor det er en fest, hvor man sender den afsted med sang og fest og musik og tak for alt, og vi ses snart, ikke? Fordi det er jo sådan, det er. Nu nævnte du før, at der var en proces, inden man kommer ned. Ja. Kan du fortælle lidt om den? Fordi hænger det sammen med reinkarnation og karma og sådan noget, som man skal ned og færdiggøre nogle ting? Som jeg vil også lige sige, i forhold, når man skal fra, der er jo ikke nogen dom, der er jo ikke nogen, der dømmer en. Det, der sker, det er, at man forholdsvis hurtigt bagefter får lov at se hele sit liv passere revy. Og det er jo beskrevet 100.000 gange,
hvordan det foregår. Hvor man i et helligt nu, et evigt nu, ser alt, og man har dyb medfølelse for alle de gange. Man ser de gange, hvor man har gjort andre ondt. Ikke fordi man ville gøre det. Det er slet ikke det handler om. Men hvor man... Fordi vi kan ikke gå igennem livet, uden at gøre nogen ondt. Altså, det er umuligt. Bare forestil dig, at du siger nej til en, som siger, jeg elsker dig. Ja, og så siger du, jamen, jeg elsker også dig, men bare ikke på den måde. Så går hun eller han sønderknust væk, og så har man jo gjort ondt på en måde, ikke? Og det kan ikke lade sig gøre, at et eller andet sted i rækken af ens beslutninger er der nogen, der måske lider under det. Ikke fordi vi vil det. Men vi får lov at se det, fordi det er med til at skærpe vores forståelse af os selv og vores medfølelse, og også at se, hvad det er, vi skal. Hvad vi vil bruge vores næste liv på. Hele det der kompendium, det bliver fuldt. Hvad er det, jeg skal lære i virkeligheden nu? Og hvad er det, jeg har at give? Fordi det er en sammensurium med de to ting. Ja. Man har noget at give, og man er her for at lære noget. Og det smukkeste er jo, når man samtidig med, man giver, så lærer man noget. Og det er det, jeg selv havde en oplevelse af, da jeg Kalle sendte mig hjem, og jeg skulle arbejde som terapeut i de der 5, 6, 7 år. Det var, at jeg fandt hurtigt ud af, hold op, hvor var det givende at sidde over for et andet menneske. Altså, jeg fik simpelthen så meget tilbage fra de mennesker, jeg sad overfor, og lærte så meget omkring, hvem jeg selv var, og hvem mennesker var i det hele taget. Ikke? Ja. Det er også det, vi taler om. Altså, når vi sidder her, så mærker vi jo selv, at vi bliver healet. Ja, selvfølgelig. Samtidig. Ja, det er klart. Ja. Og det er jo det, der gør, at når man er inde i et flow, så forstår man, at det er sådan en... Det går begge veje. Ja. Og forståelsen for dødsprocessen, det er i hvert fald min erfaring, altså den kan være med til også at gøre, altså at man går mere op i livet, og at man gør livet til noget. Jamen, det er... Altså simpelthen fordi så er man ikke længere bange, heller ikke for livet. Fordi angst for døden og angst for livet har for mig i hvert fald hængt sammen. Vi skal bare forstå, at livet er bare sådan en sjælden og smuk gave. At det er ikke hvem som helst, der får lov at komme ind og opleve det her enorme, vanvittige cirkus, som også er utrolig smukt, ikke? Så derfor skal vi også tage det virkelig, altså vide, hvor værdifuldt det er, og bruge det, og få noget ud af det. Det synes jeg er en rigtig, rigtig fin måde at se det på. Og jeg skal bare lige igen huske, vi skal lige hele tiden huske, det er i orden, og være sammen med sine kærester, og sine kvinder og sine mænd. Det er i orden at drikke en øl og noget vin. Det er i orden at gå til travløb og fodbold. Man kan gøre lige nøjagtigt, hvad man vil. Bare man husker, at vi har altså andre sider end bare det. Og det er det, vi skal tage. Vi skal have det hele med. Vi skal være hele mennesker. Og det er også det, der går op for mennesker. Nu har jeg læst en masse historier om mennesker, der har haft nærdødsoplevelser. Anita Moorjani og ham der, Daniel Brinkley, som du introducerede mig for på et tidspunkt, der har været, jeg tror, han har ramt af lynet 2-3 gange, har været klinisk død 5 gange, eller noget af den stil. Ja. Altså, hvor han talte om, at han opdagede først, hvor værdifuldt livet var, da han var død. Ja, selvfølgelig. Og nu har vi også været i en bilulykke, altså, hvor at vi var rigtig tæt på, og det er også først virkelig der, det er gået op for mig, hvor vigtigt livet er. Det betyder ikke, det er nemt overhovedet, men det er vigtigt. Der er jo også sket utrolig meget efter den, ikke? Jo, det er det. Så nogle gange skal der... Jo, og det har faktisk også bragt os begge to, tror jeg godt, jeg kan sige, tættere på det her med, hvad er det så, vi er her for? Ja, det er ingen tvivl. Både at få, men også at give. Ja. Det vil jeg sige, at det er virkelig noget af det, der har gjort i hvert fald også, at jeg kunne godt tale om, hvor sjælden en gave livet er, og alt det, men jeg kunne virkelig mærke det. Ja, og det er jo forskellen. Ja. Erfaringen, ikke? Ja. Altså, igen, lad os komme ud og erfare noget. Ja. Simpelthen, det er det handler om. Vi skal gøre os nogle erfaringer. Ja. Ikke bare læse om ting og sidde foran skærmen. Og det er dejligt at sidde og se en skidegod film, men det er altså også godt at selv huske på, at vi er hovedpersoner i vores egen film. Ja. Og komme ud og agere med alle de andre personer i den film. Ikke? Ja. Og så kunne jeg godt tænke mig her til sidst at komme lidt tilbage til dit forfatterskab, Lars. Ja. Fordi du har efterhånden skrevet en hel del bøger. Jeg har ikke engang talt på, hvor mange, for det er blevet til ret mange efterhånden. Men nu vi snakker mening og formål, og hvad er det, vi skal. Har du altid vidst, at du skulle skrive en masse bøger? Eller hvordan var det? Fordi du kommer lidt ind på det, at Kalle, din lærermester, også på et tidspunkt siger til dig, at du skal skrive bøger, ikke? Jo,
Men altså, jeg begyndte jo at skrive allerede som barn. Altså... Kunne du mærke det, at det her, det er noget, der... Hvordan, altså... Ja, det lå bare... Altså, det føltes bare rigtigt. På en eller anden måde. Astrologisk kan vi jo godt se det i Lars' horoskop. Men det var mere, hvordan det... Okay. Ja. Nå, ja. Men det var først, da jeg så kom til Kalle, men altså, jeg gjorde det jo, så det vidste jeg godt, men han kaldte mig bare konsekvent skriveren. Jamen, det er det. Og så spurgte han, hvorfor? Ja, det var jo dig, der skrev nogle af de der Dødehavs forårsrullerne, sagde han. Altså Dødehavsskrifterne, ikke? Ja, at du havde været skriver. Ja, altså, ikke at jeg havde komponeret det, men jeg havde bare... Altså, det gik ud på at kopiere gamle skrifter, så man havde et bibliotek, fordi de skulle distribueres ud. Det kunne ikke nytte, når man kun havde en rulle af Enochs bog. Der skulle flere til, og det er jo noget, som der er inden for traditionen stadigvæk i den rabbinske verden, at de sidder og skriver deres... Ja. Kan du fortælle lidt om Dødehavsskrifterne? Om Dødehavsskrifterne? Ja. Ja, det kan jeg godt. Altså, for at forstå dem, så må man forstå, at der er jo nogle helt klare og ret rigide leveregler inden for broderskabet. Ja. Og de er jo lige til at gå til. Men så er der alle de andre skrifter, som knytter sig også til nogle af de gamle testamentlige skrifter, Enochs bog og Esajas bog specielt. De er skrevet i koder. Det er derfra, bibelkoderne stammer, det er simpelthen fra Isaierne. De koder, som man sidder og prøver at tyde nu med computerprogrammer. Hvor jeg mødte jo Erdin Steinsaltz, som jo døde for et par år siden, som ikke er i den tradition efter Isaierne, men en heretisk tradition inden for rabbinerne. Og han fortalte om de koder der, og de stammer derfra, fra Dødehavsskrifterne. Ja, som er det, du talte om før i forbindelse med... Ja. Så det er en anden ting, som også hørte til det at være skriver, at man kender til, hvordan skriver man ting ind igennem de koder. Ja. Så. Det er spændende. Men nu vil jeg tilbage til, inden vi ryger ud af flere tangenter, og tiden den går her. Ja. Men det er så spændende, vi kunne blive ved. Ja. Men uanset hvad, så kan man i hvert fald godt mærke, når man læser dine bøger, at det føles i hvert fald som om, at du har fundet en del af meningen i hvert fald. Altså, grunden med til... dit. Ja, det er helt klart. Altså, det føles godt, sådan, når man læser det. Jeg ved godt, hvorfor jeg er her. Ja. Altså, og det der er en del af det. Ja, og det mærker man tydeligt. Og derfor så kan jeg virkelig også anbefale den her, det sande og det evige. Nu bliver jeg 75 år i år, og det er så, har jeg jo så snart gennem den første halvdel af mit liv. Så må vi så se, hvad den anden halvdel... Det glæder vi os til. Så må vi håbe, vi er her til at kunne blive ved med at hente dig ind i podcasten en gang imellem. Og, ja. Det har været en virkelig stor fornøjelse, Lars, som altid at have besøg af dig. Og jeg kunne godt tænke mig lige her til sidst at sige, den her bog, Det sande og det evige, skrevet af Lars Muhl og Nalia Landmand. Ja. Den kan købes alle steder fra den 24. april. Yes. Alle boghandlere. Og der er også en i Unitarnes hus den 24. Ja. Der laver I faktisk et foredrag om bogen. Ja. Og mange af de ting, som netop står i bogen, som vi jo ikke kan gå dybere ind i her, fordi vi ikke har så meget tid. Og der er få pladser tilbage, men det kan man finde. Jeg sætter link under i teksten her, så dem, der sidder og lytter, I kan finde det. Men tusind tak, fordi du ville være med. Tak til jer. Tak.